kørt ringe min mand. Lige nøjagtigt, sådan, for ellers kan vi ikke få den klemt op over. Vagn, kan du bakke trailer, sådan cirka sådan et stykke fra bil, sådan vi får ind af træklods op over trailer, inden vi slæver bil op? Vi skal holde helt lige for, og så skal vi så tæt over bil. Ja, ja. Kan vi ikke tage 3-4 mand ind og så lige? Jamen det kan vi godt prøve, skal vi gøre det? En mand løfter i den anden side.